Se puede grabar. Let's go. Åh. Oh. Det sker, det sker, det sker. Kig. Ej, hvor fedt. Det fryser til is alt sammen. Det bliver ved. Det er ved, den er ved at være bundfrosten nu. Er den ikke? Nej, det er der. Den bliver ved. Jeg kan ikke se det. Den går. Ja, nu kan man godt. Er det her for at se, hvis det virkede? Ja, prøv at se. Vi slog den, over, slog den med en anden ølflaske der. Og så... Man kan se det nederste, det er ved at fryse også. Prøv at se, hvad det bliver sådan. Ja, ikke dårligt. Nogen, der stopper den. Kommer der ikke nogen?